Hej venner, og velkommen til denne her video. Den her video kommer til at blive min make-up-rutine, som jeg har fået en hel del efterspørgelse på, når primært på min Instagram og min TikTok, men jeg tænker at filme den herinde, fordi så kan jeg lave det lidt længere og sådan lidt mere dybdegående og forklarende. Så jeg tænker egentlig, at jeg vil gå i gang. Jeg er mere eller mindre lige stået op og sendt børnene afsted. Mit hår, det har jeg ikke gjort noget som helst ved, og jeg har intet makeup på. Jeg tænker faktisk, at jeg vil starte ud med at farve min bryn, som jeg gør cirka hver tredje uge. Og jeg skal nok sådan skrive alle produkter, jeg bruger til det, og så tænker jeg egentlig bare at gå i gang og sådan vise, hvad jeg plejer at gøre. Okay, så til at farve min bryn, der bruger jeg enten produkterne fra Depend, eller så bruger jeg dem her fra Reflectusil. Jeg bruger dem i den farve, der hedder Natural Brown, som jeg synes er mega pæn. Jeg har jo en del mørkere bryn end min egen hårfarve, eller sådan end mit hår på hovedet, eller hvad man kan sige. Men jeg kan godt lide at have mørke og sådan lidt markeret bryn. Og den her, den er helt ny, så jeg starter lige med at prikke hul på den, og så skal der cirka 1 cm farve til. Dengang jeg var i lære som frisør, der var det altså også den her, vi brugte for Reflectusil, og så har jeg egentlig bare fortsat med den, for jeg synes, den holder godt, og den giver en pæn farve med den her sådan natural brown. Og ligesom farve til håret, så skal den her farve altså blandes op med en base, og der bruger jeg den, der hedder cream. Den findes også i en tyndere væske, mener jeg det er, men jeg kan bare bedst lide at bruge den her. Det er også den, vi brugte i salonen dengang, så jeg tænker, det må være den bedste. Og så skal produktet her altså blandes op. Og nu slår det mig lige, at jeg faktisk er løbet tør for vatpinden, som jeg ellers plejer at bruge til at rette det til. Så det er da lidt spændende, hvordan det her det kommer til at gå. Jamen, så blander jeg det altså op sådan, at det bliver sådan en... Ja, hvad kan vi kalde det? Kan jeg få den til at fokusere på det? Nå. Men i hvert fald, jeg blander det op sådan, at det bliver sådan en mellemtykkelsecreme. Og så børster jeg lige min bryn lidt igen, sådan at de sådan sidder nogenlunde i den form, jeg godt kunne tænke mig. Og hvis man er ny i det her, så kan man bruge noget vaseline til sådan enten at smøre rundt om sin bryn, og så kan man også bruge en sådan tykkere creme til at lægge over det hele, så får man altså ikke farve ned på huden. Jeg kan godt lide, at der kommer lidt farve på huden, fordi selvfølgelig at det holder lidt bedre og giver lidt mere sådan form, men det smager behag. Så brug creme eller vaseline, hvis I er nye i det, og ellers så prøver jeg lidt frem. Og nu er jeg altså nødt til at kigge hen i spejlet, for jeg kan se, hvad jeg laver. Men jeg starter altså bare med at sådan putte det på herude for enden, hvor man gerne vil have farven til at sidde længst tid. Og så vil jeg jo normalt rette det til med en vatpind, men jeg er løbet tør for vatpinden, så nu tager jeg bare lige sådan en våd serviet, og så lige retter formen lidt til. Og så venter jeg altså med at smøre det sådan helt derind ind mod ja, midten. Der venter jeg med lige at putte det sidste på, og så går jeg i gang med det andet bryn også. Og så går jeg tilbage til det første bryn, hvor jeg har fået farve på herover også, og så putter jeg det altså på helt herinde også. Og så tror jeg egentlig, at det var det. Nu skal farven bare lige have lov at sidde lidt på. Jeg har brugt et par minutter på at få den her farve på, så derfor skal den ikke sidde sådan helt vildt lang tid på mig. Min bryn tager nemlig super hurtigt imod farven, men det er meget forskelligt. Så her vil jeg altså igen anbefale, at man prøver sig lidt frem, og den første gang, der kunne man måske tage det af allerede nu, sådan at man har en idé om, hvor meget man tager imod den her farve. Så tænker jeg egentlig, at jeg vil tage farven af nu, og jeg starter selvfølgelig med det bryn, som var det første bryn, jeg puttede farve på. Jeg elsker, når jeg har farvet bryn. Jeg føler virkelig, det gør en verden til forskel, og det gør det så meget nemmere at tegne brynene op. Det andet bryn lader jeg lige sidde et minuts tid, fordi det var cirka den tid, jeg brugte på at lave det første bryn. Og så er det her altså det endelige resultat af brynene. Jeg synes, at det gør en verden til forskel. Jeg elsker, når jeg lige har farvet min bryn, og det tager bare ikke ret lang tid, så... Nu går vi videre til make-up-rutinen, og her der starter jeg altid med at vaske mit ansigt uden at skrubbe, og så dupper jeg med et håndklæde. Så bruger jeg denne her, som er fra MAC, og den sprayer jeg egentlig bare rundt i ansigtet, sådan for lige at fugte og for at lave en god base. Den her kan man altså også bruge over sin make-up, men jeg bruger den faktisk bare under. Og så lader jeg det altså lige tørre, inden at jeg går videre. Og så elsker jeg jo simpelthen at eksperimentere med nye make-up-produkter. Den her er en, jeg fik anbefalet fra en inde i Matas, og der er jeg bare blevet mega glad for den, så den har jeg faktisk brugt
det seneste sådan halve år, tror jeg. Den er fra et mærke, jeg overhovedet ikke kendte før. Det hedder vist nok Sensei. Og det, der er med de her produkter, det er vist nok, at der er silke i alle deres produkter. Den her, den er bare sådan dejlig tynd, og den sådan ligger sig virkelig pænt på huden. Hvis man gerne vil have lidt mere dække, så kan man altså bygge den her op. Men jeg kan godt lide, at man stadigvæk sådan kan fornemme hudens struktur indenunder, hvis det giver mening. Så jeg plejer egentlig bare sådan at påføre den direkte på huden, fordi det synes jeg er nemmest. Så sådan cirka sådan her, og så er det lidt forskelligt, om jeg kan lide at bruge en beauty blender, eller om jeg kan lide at bruge en børste. Der skifter jeg lidt. Lige pt. Kan jeg bedst lide at bruge en børste, så det har jeg tænkt mig at gøre i dag. Og her kan man altså virkelig fornemme, at den går lige ind sådan og fjerner de der sådan lidt rødme. Jeg har meget tendens til rødme i min hud, og der går den her altså lige ind og sådan gør huden lidt mere ensartet. Og ja, lige sådan fjerner de der sådan lidt mere tydelige fejl, eller hvad man kan sige, i huden. Så synes jeg bare, at den gør sådan, at man ikke ser særlig make-uppet ud, hvilket jeg virkelig godt kan lide. Den er bare så god, den her. Jeg har den i den farve, der hedder Honey Beige. Til hverdag, der kan jeg som sagt godt lide, at man sådan stadigvæk kan ane huden indenunder. Hvis jeg skal have en lidt mere festlig makeup, så kan jeg godt lide at bruge en, der dækker en lille smule mere. Der kan jeg rigtig godt lide den fra Dior, der hedder Backstage. Men sådan til hverdag, der synes jeg bare, at den her den er helt perfekt. Så tror jeg, at jeg har fået den fordelt rundt i ansigtet. Og jeg håber, I kan fornemme, at den giver virkelig bare sådan en pæn og ensartet hud. Det næste produkt, jeg så går videre til, det er den her contour stick fra Fenty Beauty. Den er jeg mega glad for, og jeg har den i den farve, der hedder Mocha. Der bruger jeg faktisk den samme pensel, som er sådan lidt fast i det, uden at være alt for fast. Og så putter jeg børsten ned på den her contour stick. Og så dupper jeg det lige sådan til at starte med her ved kindbenene, hvor man gerne vil have det sådan lidt mere markeret. Og så herop i panden, gør jeg det lige sådan i den ene side til at starte med. Og så begynder jeg egentlig bare sådan at dukke det lidt mere, og sådan fordele det rundt i ansigtet, eller fordele det der, hvor jeg gerne vil have de her sådan lidt mørkere skygger. Jeg passer virkelig på med ikke at bevæge mig alt for langt ud mod min mund, fordi sådan, det kan godt give sådan lidt en tung, eller sådan lidt hængekind, hvis man kan kalde det det. Så jeg bruger den altså primært herude i kanten af ansigtet. Og så kan jeg godt lide at bruge en lille smule hernede også, bare sådan lige til at give lidt skygge, og en lille smule her på siden af næsen. Og nu har jeg ingen idé om, om I overhovedet kan fornemme forskellen herinde i kameraet, men det kan man altså virkelig i virkeligheden. Det giver sådan de her helt gode mørke skygger, og når man så putter bronzeren over, så behøver man heller ikke at putte lige så meget bronzer på, sådan at man godt kan komme til at se sådan lidt cakey ud. Så derfor er den her bare mega god. Jeg skal lige huske at putte det på i den anden side også. Og herefter går jeg så videre til en pudder. Det er vigtigt, at man putter den her... altså jeg starter altid med at putte alle de der creme ting på, inden jeg går over til det, der så er tørt. Så det er vigtigt, at man putter contourstikken på, før man for eksempel bruger pudderen, fordi den er tør, og den anden den er våd. Jeg håber, det giver mening. Så den her, den bruger jeg simpelthen bare lige for at blende det hele lidt mere sammen. Den her, den er rimelig sådan... dækkende faktisk, så hvis jeg gerne vil have en dag, hvor jeg for eksempel ikke gider at putte makeup på, eller ikke gider at putte foundation på, så bruger jeg også den her, fordi den faktisk har lidt dække, så jeg passer på med ikke at putte alt for meget på af den her pudder. Jeg synes bare, at den er god til sådan at blende det sammen, også fordi, at jeg kan godt blive lidt shiny i min hud i løbet af dagen, og den her, den er fuldstændig mat, hvilket er et must for mig, fordi at jeg sådan bliver ret shiny i løbet af dagen, så den er bare mega god, den her. Sådan. Og inden jeg går videre til mine kinder igen, så plejer jeg lige at ordne min bryn, og her er det lidt forskelligt. Enten bruger jeg dem her, de her brynprodukter fra Depend, dem synes jeg er mega gode. Jeg er dog løbet tør af den, jeg plejer at bruge, men den minder om den her bare i en tynd version, hvor der så er sådan en børste nede i den ene ende, og så en blyant op i den anden ende. Jeg plejer at bruge en, der er lidt tyndere end den her, men den er løbet tør for. Og ellers er jeg også mega glad for de her brynprodukter fra Kenny Anker. Så dem har jeg tænkt mig at bruge i dag, og det er fuldstændig samme princip. Her kan I fornemme, hvordan de her sådan tynde blyanter ser ud. Jeg synes, de er lidt nemmere at styre dem her. Og den kan man altså også få fra Depend. Og nu har jeg jo farvet min bryn i dag, så derfor behøver jeg ikke at tegne dem lige så meget op. Men jeg kan altså godt lide lige at gå ind og dække de her sådan små huller og give min bryn en lille smule mere kant. Altså sådan, de er lidt mere skarpe i formen på en eller anden måde. For eksempel lige her, lige sådan give dem lidt mere
form. Men det er ikke fordi, at der er sådan det vilde før efter resultat nu, hvor at jeg har farvet min bryn. Normalt, når jeg begynder at trænge til at farve bryn, så skal jeg bruge lidt mere tid på at farve dem op for at få de her sådan lidt fyldige og lidt sådan kraftigere og større bryn, som jeg jo virkelig godt kan lide. Så nu tænker jeg egentlig, at det var det. Og så går jeg videre med en stylingsgel, og igen så bruger jeg enten den fra Depend, og ellers så bruger jeg den fra Kenny Brows. I dag bliver det den fra Kenny Brows, hvor det også er den blyant, jeg har brugt, og der er det altså lidt forskelligt, om jeg bruger den med farve i, eller den uden farve. I dag bruger jeg den med farve, men jeg kan faktisk lide at bruge dem begge to. Jeg har nok heller ikke behøvet den med farve i dag, nu hvor jeg lige har tegnet min bryn op. Hvis jeg trænger til at farve min bryn, så bruger jeg altid den med farve, fordi det blender det lidt mere sammen, men nu er de jo lige blevet farvet, så jeg kunne egentlig godt have brugt den uden farve. Men nu får jeg den med farve i dag. Og det er simpelthen bare for at få hårene til at sidde i den retning, jeg godt kan lide hele dagen. Og så går vi tilbage til kinderne, og nu skal vi have fat i en bronzer. Her bruger jeg den fra MAC, og den synes jeg har sådan en pæn, meget sådan ægte farve, hvis det giver mening. Altså det her, det ligner virkelig, at man har fået lidt sol, fordi den er sådan lidt varm i det. Og den her, den bruger jeg altså de samme steder, som jeg har brugt den her contour stick, så bare lige for at få lidt mere kulør i ansigtet, og for at fremhæve de her skygger, man sådan har i forvejen. Og lige lidt her på næsen igen, og en lille smule under. Det skal altså ikke være for meget herunder, det skal man lige passe lidt på med. Og så går vi altså videre til øjnene, og her har jeg jo eyelash extensions på. Det har jeg haft de sidste 3-4 år, og dem får jeg lavet hos Style & Beauty i Viborg. Men jeg plejer altså stadigvæk lige at putte lidt på min øjenlåg. Her bruger jeg faktisk de samme produkter, som jeg har brugt på mine kinder, så jeg starter med puderen her, lige for at gøre mit øjenlåg sådan lidt mere ens. Jeg dækker lige de der sådan lidt tydeligere blodårer, man godt kan have her på øjenlåget. Og så bruger jeg altså igen bronzeren her. Den putter jeg så bare lige sådan rundt herude i det yderste af øjet. Og der tager jeg altså bare sådan lidt en fluffy børst. Den her måske lige til den store side, den jeg lige har brugt her. Normalt plejer jeg at bruge en, der er lidt mindre. Men altså igen, det er bare lige for at sådan give lidt farve her på øjenlåget. Det synes jeg bare binder det hele rigtig pænt sammen. Og det fremhæver også ens øjenfarve lidt, synes jeg. Og så går jeg videre til et produkt, jeg virkelig, virkelig elsker. Det er den her brune eyeliner. Jeg bruger altid brun, fordi jeg synes, det fremhæver ens øjenfarve virkelig pænt. Nu har jeg jo blå øjne, og der er det bare virkelig pænt sammen med noget, der er sådan lidt mere varmt. Den her, den er fra Lancôme, og det er den bedste, jeg overhovedet har prøvet. Jeg har testet en del, og den her, den har bare den perfekte brune farve. Jeg synes, den er så flot. Og nu kan det jo så godt gå hen og blive lidt spændende, når jeg skal gøre det her. Jeg tænker, jeg igen lige er nødt til at kigge ind i spejlet. Men jeg er faktisk blevet ret vild med at have en lille vinge. Førhen brugte jeg den egentlig mest under, men jeg er blevet ret vild med at have en lille eyeliner ovenpå, så det tænker jeg, at jeg vil gøre i dag. Og det, jeg har fundet ud af, når jeg laver den her eyeliner, førhen synes jeg, det var virkelig svært, det synes jeg stadigvæk lidt, det er, men det går simpelthen ud på, at man ikke skal tænke alt for meget over det. Så jeg plejer egentlig bare at tage den her eyeliner, og så sætter jeg bare en streg, og så kan man altid rette den til. Så egentlig sådan cirka sådan her. Jeg starter med ligesom at lave vingen, og så tager jeg min negl. Det her, det er et genialt trick. Så trækker jeg egentlig, jeg sætter min negl ovenpå, og så trækker jeg vingen, sådan at den bliver lidt mere skarp. Sådan der. Og så tegner jeg altså videre på den her vinge ind mod øjet, og får den lavet formen sådan lidt mere lige. Jeg tegner aldrig eyelineren hele vejen hen over øjet. Jeg gør det altid kun sådan cirka midt på øjet, og så laver den sådan lidt smushy ind mod øjet. Til mine øjne der er det bare virkelig ikke særlig pænt at lave den hele vejen over, men der er det altså virkelig forskelligt fra øjen til øjen. Så her må man igen prøve sig lidt frem. Jeg har sådan ret høje øjne, så derfor hvis man tegner eyelineren hele vejen ind, så tager den nærmest hele mit øjenlåg. Så plejer jeg altså at tegne den derind til, hvor mit øje ligesom er højest. Jeg ved ikke, om det giver mening. Det er sådan cirka der, og så tegner jeg det op til. Ej, det er altså ikke nemt at forklare. Anyways, det her det er cirka det endelige resultat. Og så tager jeg altså igen den her og fortsætter den ned under øjet. Og her gør jeg det lige i vippekanten og kun på cirka halvdelen af øjet igen. Så det er altså bare lige for at binde det en lille smule sammen. Og fordi at jeg synes, det fremhæver ens øjenfarve så pænt, når man gør det. Jeg håber, at I kan fornemme forskellen, hvis jeg lige kigger ind i kameraet. Det her øje er altså med eyeliner både over og under, og at det her over er så uden. Jeg synes bare, det giver sådan lidt mere intense øjne på en eller anden måde. Så er det simpelthen bare lige at gøre det samme over på det andet øje.
Så fik jeg lavet eyeliner på begge mine øjne, og den her proces, den er en lille smule nemmere, hvis man har en vatpind, fordi så kan man lige rette det til. Men jeg synes faktisk, det er blevet okay. Det her, det er virkelig noget, der skiller vandene. Enten er man til det, eller så er man ikke. Jeg kan godt lide at have en lille smule mascara på mine undervipper. Der er også nogen, der slet ikke kan fordrage det. Men til det, der bruger jeg den her fra Sandstone, som jeg synes er virkelig, virkelig god. Når jeg trænger til at få fyldt mine vipper op, så bruger jeg den altså også på de øverste vipper. Den giver bare sådan virkelig en intens mørk og sort farve. Den skiller vipperne virkelig pænt, og så klumper den ikke. Så her putter jeg altså lige lidt på min undervipper. Jeg putter ikke alt for meget på, fordi så synes jeg, det godt kan blive sådan lidt for voldsomt. Så det er bare lige en lille smule mascara på de nederste vipper. Og lidt ligesom med eyelineren, så kan jeg også bedst lide, at der er mest mascara her i yderkanten af øjet. Så starter jeg altid med at putte mascaren på herude, og så en lille smule indad mod midten. Sådan der. Så begynder vi så småt at være ved vejs ende, men jeg slutter lige af, inden jeg laver min læber selvfølgelig, så slutter jeg lige af med en highlighter her, og den kan jeg faktisk godt lide at bruge på mine øjne også. Og her er det lidt forskelligt, når det er min hverdagsmakeup, hvor meget jeg lige gør. Min go-to er altid lidt highlighter herinde i øjenkrogen, det synes jeg er virkelig, virkelig pænt, og den her fra Dior, den har bare nogle virkelig pæne farver, den har sådan fire forskellige, en helt hvid, en guld, en lyserød og så sådan en brun. Og jeg kan altså godt finde på at bruge dem her som en øjenskygge, også hvor jeg så lige fugter penslen. De er bare mega, mega pæne. Men altså i hvert fald lige lidt highlighter her ind i øjenkrogen, og der sådan bevæger jeg det lige en lille smule op af øjet. Så tager jeg også lidt af den her guld. Igen, jeg bruger de her varme nuancer. Det synes jeg er så pænt til blå øjne, og den bruger jeg så herop under øjenbrynet også. Den løfter det lige lidt. Her skal man lige være lidt opmærksom på, hvis man har det her gel på sin øjenbryn, at man så ikke får highlighteren derop, fordi det hænger altså virkelig fast. Og lige lidt ind i øjenkrogen igen. Så tager jeg en lidt større pensel, og så blander jeg mest den guld og en lille smule af den her sådan helt hvide. Og så bruger jeg det her på mine kindben også. Den er så vanvittig god, den her fra Dior. Den er så pæn, og den er bare super pigmenteret og rysser ikke, og den er bare så god. Og så kan jeg altså også godt lide at tage lidt af den mørke hernede. Bare lige en lille smule. Hvis det er en festmakeup, så bruger jeg lidt mere af den her. Men bare lige sådan lidt over bronzeren her. Jeg plejer altid at få så mange komplimenter, hvis jeg er udenfor. Og har jeg brugt den her mørke highlighter sammen med det lyse her på min kindben, så folk er altid sådan, ej, hvad er det, du har på kinderne? Fordi det bare skinner så pænt, uden at det sådan glitter. Så lige lidt her på kindbenene, og en lille smule op i panden også. Så går jeg tilbage til highlighteren her, og lægger en lille smule oven på næseryggen. Og som det allersidste, så bruger jeg en lille smule her på amorbuen også. Det fremhæver læberne og giver dem sådan lidt mere kant, synes jeg. Og så begynder vi faktisk så småt at være færdige. Jeg vil lige afslutte med en lille lipgloss. Og den her, den er fra Fenty Beauty, og det er den her, der hedder Heat. Det vil sige, at den giver altså den her sådan læbeforstørrende effekt. Og den synes jeg bare er mega pæn. Jeg har den i den farve, der hedder Fussy Heat. Jeg kan også godt lide at tegne mine læber op med en lipliner, især den, der hedder World fra MAC. Men ellers så bruger jeg bare lige sådan en lipgloss. Og den her, I skal næsten lige se, hvad den kan. Den kan virkelig give den her læbeforstørrende effekt. Og så har den den smukkeste farve. Prøv lige at se. Den er så vanvittig pæn. Så giver vi den lige et øjeblik, og så skal I næsten lige have lov til at se forskellen på min læber. Lige om lidt, så begynder den sådan at prikke lidt, og så er det altså, at den får læberne til at vokse en lille smule. Men ellers så er det her altså min daglige makeup rutine. Det er lidt forskelligt, om jeg for eksempel gider at tegne eyeliner, men jeg elsker den her, lige præcis den her makeup kombination. Den synes jeg bare er mega pæn, og den er også ret simpel, og jeg elsker, at man sådan kan bruge de samme produkter til øjnene og ja, sådan rundt i ansigtet. Så ja, nu sidder vi lige og venter på læberne her. Nu tror jeg altså, der begynder at komme lidt action her på læberne. Jeg synes i hvert fald, jeg kan mærke det. Så tror jeg, vi er ved at være der, hvor der nok ikke kommer meget mere effekt på læberne. Måske at det havde været nemmere med sådan et før-efterbillede, men den virker altså virkelig sådan en kæmpe anbefaling til den. Alle de her produkter, undtagende mine brynprodukter fra Kenny Brows, det kan altså købes inde i Matas. I beskrivelsen her, der finder I navne og links til de forskellige produkter, hvis at I kunne bruge det. Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Man er altid velkommen til at skrive forslag til nye videoer eller ting, der kunne være fedt at se. Enten fra familielivet, eller beauty, eller bolig, eller hvad der nu kunne være interessant. Så jeg håber, I synes om den, og ellers så ses vi i den næste video. Hej hej!